Bibliotheca Alexandrina overlooks the sea. Dating back to the 4th century BC, its remains are believed to still exist underwater. Inside Alexandria, Egypt's ancient library, millions of books, mosaics, and sculptures, including one of Alexander the Great, the emperor for whom the city and its library were named. Located just blocks from where violent demonstrations against President Hosni Mubarak swept the city, the library emerged unscathed. This after a group of young people banded together to guard its irreplaceable collection day and night. Museum spokesman Khaled Azza. The loss would have been harder than anyone could have imagined, but because of these youths who left their homes at night at the time of chaos and unrest and came to the library to guard it, and the security personnel inside the library who are all young and in their 20s, they took the responsibility of guarding this building and showed great courage. Many of Alexandria's shops and businesses were destroyed during the height of the demonstrations, when anti-Mubarak groups attacked government institutions and police all but disappeared from city streets. The Bibliotheca, which receives more than 1 million visitors every year, remains closed until the government lifts its curfew. Library administrators say they will likely lose revenue from an expected drop in tourism, but they could have lost much more. Katherine Jackson, Reuters. Da egypterne rejste sig i opgøret med Mubarak, der var biblioteket i Alexandria i fare for endnu en gang at blive ødelagt. Og jeg vil tro, der er en hel del af jer, der allerede har set de her billeder. Men jeg synes alligevel, at det er utroligt interessant lige at have i mente, hvad det er, et bibliotek det rent faktisk kan betyde i mange forskellige sammenhænge. Grunden til, at biblioteket overlevede denne gang, det var, som det også fremgik i det her indslag, at unge egyptere, de simpelthen stillede sig som et bolværk rundt om biblioteket. Og hvorfor gjorde de det? Ja, det gjorde de, fordi at biblioteket symboliserede alt det, som egypterne kæmpede for, ytringsfrihed og demokrati. Men biblioteket, det rummede også og rummer egypternes kulturarv, deres historie og deres identitet. Og derfor tillod de ikke, at biblioteket blev bombet. At barnet det blev smidt ud med badevandet. Man kan sammenligne med Churchill, som under 2. verdenskrig blev foreslået at skære i kulturbudgetterne, hvortil han svarede... Hvad svarede han? Så er der ikke noget at kæmpe for. Det skal vi huske at sige, når vi får en ny regering. På samme måde for egypterne, hvad var der at kæmpe for, hvis deres stærkeste kort i kampen for demokrati og ytringsfrihed, altså deres bibliotek, gik op i lys lue? Jeg lovede at tage udgangspunkt i mit eget forhold til biblioteket, fordi jeg har på mange måder haft samme forhold til mit bibliotek, som jeg tror, egypterne de har haft, selvom jeg vel nok aldrig sådan for alvor har følt, at det var ytringsfriheden og demokratiet, der var på spil. Det er sådan, at når jeg tænker over, hvor er det, at jeg virkelig hører til? Altså, hvis jeg nu skulle tage et sted hen i verden, hvor jeg virkelig føler, at jeg hører til, så er der to steder. Det ene, det er kirkegården, hvor min far ligger begravet, og det andet, det er biblioteket i Frederikshavn. Og det er ikke fordi, at jeg bare kommer der hver dag, jeg bor et andet sted nu. Men når jeg er hjemme, så kører jeg faktisk lidt forbi det her bibliotek. Og hvorfor nu det? Jeg er født langt ude på landet på en lille gård, og de første mange år af mit liv, der havde jeg kun min søster at lege med. Så det var en meget isoleret tilværelse. Jeg var heldig at komme i skole, hvor jeg også fik nogle fantastiske lærere, der meget hurtigt lærte mig at læse. Og jeg tror, at det blev min redning, at jeg hurtigt lærte at læse, og at jeg havde en bibliotekar på Ravnsø Skole, hvor jeg gik, som også lærte mig det her med biblioteket. Og det var ikke længe før, jeg ikke syntes, at skolebiblioteket det var godt nok, men der var jo et bibliotek i Frederikshavn. Og min mor kørte til Frederikshavn en gang eller to gange om ugen, fordi på det tidspunkt, altså jeg er jo 51,
Så det er mange år siden. Der havde vi ikke fryseboks, men vi var med i et frysehus i Frederikshavn, så hun kørte ned for at hente kød. Og mens hun så var på frysehuset, der fik jeg lov til at være på biblioteket. Og det var altså noget med at være meget effektivt. Man gik ind på biblioteket, og så hævde man en hel masse bøger ned fra hylderne. Og den med plastikposen, og så hjem og sidde i den store øreklapstol og læse. Så jeg læste mig simpelthen igennem min barndom. Bøgerne kom til at betyde alt for mig, og biblioteket kom til at betyde utrolig meget, fordi jeg blev større, så kunne jeg cykle til Frederikshavn, og så var det ikke noget med længere at gå på biblioteket. Jeg var på biblioteket. Så biblioteket, det blev på mange måder et trygt rum omkring mig i en barndom, der var præget af et meget isoleret liv på landet, som jeg startede med at fortælle om, men også et liv, som var præget af, at min far var psykisk syg og endte med at begå selvmord. Så det vil sige, at familiens stemning var enormt præget af, hvordan han havde det. Og det sad i mig altid det der med, at min far havde det skidt, og det var ham, der ligesom bestemte, om det her det var en god dag eller en dårlig dag. Men ved siden af det hele, der var der bare den her verden, som biblioteket leverede. Hvor man havde mulighed for at drømme, hvor der var fortryllelse, hvor der simpelthen var en verden uden for den, at jeg kendte til. Og jeg tror, det reddede mig. Samtidig med, så fik jeg selvfølgelig en masse viden. Jeg har det lidt, måske, når jeg fortæller den her historie på samme måde, som når soldater de fortæller om, hvordan det var at være inde med militæret. Jo længere på afstand man får historien, jo bedre bliver den. Men jeg mener nu, at det er rigtigt, når jeg siger, at vi kun havde to bøger derhjemme. Den ene, det var Salmebogen, og så tror jeg faktisk, at vi havde Frøken Jensen. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg synes bare, det lyder bedre, end at det kun var Salmebogen. Så det var også en måde for mig at få lærdom på. Jeg var så også heldig, at der flyttede nogle byboer ind på nabogården, som havde den samme kærlighed til bøger, som for eksempel biblioteket havde lært mig, og som min dansklærer havde lært mig. Og de der elementer til sammen, tror jeg, er årsag til, at jeg er kommet dertil, hvor jeg er. Så mange ord, jeg elsker biblioteket, og jeg tror også, det er derfor, at jeg er inviteret til at komme her. Jeg blev så kulturminister på et tidspunkt. Jeg flyttede fra Frederikshavn, tog en uddannelse, lavede noget der imellem, og så kom jeg i Folketinget for det Radikale Venstre og blev kulturminister i 1998. Og noget af det første, jeg blev udsat for som kulturminister, det er virkelig sådan, jeg tænker det, det var et notat, som præsenterede en model for, hvordan vi kunne indføre brugerbetaling på biblioteket. Kan I huske det? Man skulle tro, det var løgn. Altså, jeg troede simpelthen ikke på det, da de ligesom lagde det frem, men det var helt klart, at de havde også forberedt sig på, at der skulle komme en anden kulturminister end mig. Fordi jeg startede selvfølgelig med at sige, at det kan jo simpelthen ikke passe, jeg er radikal kulturminister, vi går ind for fri og lige adgang, og kunne så ramse det hele op med pigen tilbage fra grundloven og så videre, hvor vigtigt de her biblioteker er. Så det kunne de ikke mene, det mente de sådan set, og det var klappet af med finansministeriet. Jeg blev jo så indkaldt til en hel masse møder i Finansministeriet og fik efterhånden mit eget system med på, at det her med brugerbetaling, det var vi imod. Men det var en hård kamp, vil jeg sige, at sidde derovre med Mogens Lykketoft for enden og så også formanden for Kulturudvalget i KL. Altså problemet er, når først Finansministeriet og KL, det er Kommunernes Landsforening, de er enige om noget, så er det rigtig vanskeligt at gå imod det. Det tror jeg, I ved alt om. Men vi fik en ny bibliotekslov uden brugerbetaling, og vi fik lavet en ligestilling af de forskellige medier. Så uanset hvilken type medie, noget viden og erkendelse er lavet på, så er der fri og lige adgang. Hvad siger du? Godt kæmpet. Tak. Tusind tak. Sidenhen så bliver man jo altid spurgt efter, hvad var så det allervigtigste, du lavede, mens du var kulturminister? Og jeg lavede jo for eksempel det forlig, som førte til, og det er nogen, der ikke er så glad for, men jeg håber så på den rigtig lange bane, at folk de bliver glade for det, men vi fik lavet musikhuset i Ørestaden,
Vi fik en opera, og vi fik et nyt skuespilhus. Det forlig lavede jeg en nat, også sammen med Mogens Lykketoft, vil jeg så sige, og Peter Duetoft og en hel del andre. Det er sandsynligvis den største kulturinvestering, der nogensinde har været. Men når jeg nu tænker tilbage på det, og jeg skal fortælle, hvad er det vigtigste, jeg lavede som kulturminister, så er det altså ikke det. Så er det faktisk den bibliotekslov. Hvad skal vi så med bibliotekerne her i det 21. århundrede? Hvad skal vi med bibliotekerne, når vi jo kan hente alt viden, altså alt oplysning på nettet? Det er et spørgsmål, som I garanteret ofte bliver stillet, og et af de biblioteker, der også stillede sig selv, det var Jørgen Bibliotek, da man stod over for at skulle etablere et nyt bibliotek for nogle år siden. Og svaret i Jørgen blev, at biblioteket det skulle være byens samlingssted. Det skulle være byens offentlige rum, byens hjerte, der hvor man ikke bare finder viden, men hvor man aktiverer sin viden. Og det vil blive det, at jeg taler om, for nu er det, at jeg mener, at det, at I skal i det 21. århundrede, det er ikke bare at sørge for, at vi er oplyste mennesker, men at bidrage til, at vi praktiserer vores oplysthed. Altså et sted, hvor man kan øve sig i at være menneske og borgere. Og i den sammenhæng, der betyder det fysiske altså en hel del. Og jeg ved jo også, at der er mange af jer, der sidder her, der er i nogle biblioteker, som er blevet de her fyrtårne, og hvor man virkelig har tænkt i, at det fysiske betyder noget for ens oplevelse af identitet og sammenhæng. Og i Jørgen, der bad man Boss og Fjord om at være med til at visualisere en indretning, hvor målet det var, at folk de skulle ikke bare, altså målet var ikke at få dem til at føle sig hjemme, men få dem til at føle, at de var i et offentligt rum, hvor det var trygt at være. Og det er noget andet end at føle sig hjemme. Selvom det er ofte det, vi siger, at nu skal man bare føle sig hjemme. Jeg mener sådan set, det er problemet i en række sammenhæng. Det er, at vi føler os alt for meget hjemme. Og når man er hjemme, så kan man gøre, hvad pokker man vil. Og man kan opføre sig, som man vil. Man kan sidde og pille næser, og man kan opføre sig afskyeligt. Der gør det umuligt for andre at være sammen med. Jeg viser lige nogle hurtige billeder. Nu er jeg jo på en designskole. Grunden til, at jeg har reageret på det der med designskolen, der er vi ikke nogen designhøjskole. Vi er designuniversitet. Der er forskel. Og som rektor sådan et sted, der går jeg selvfølgelig rigtig meget op i det fysiske. Jeg har lært enormt meget de sidste 3 år for, hvordan at man via symboler kan være med til at fremme eller modvirke opførsel. Men det her det er en tegning af Jørgen Bibliotek, hvor I kan se, at man har lagt vægt på det her med, at det skal være en organisk krop, hvor det er nemt at finde rundt. Så står der velkommen. Det gør også på biblioteket i Jørgen. Nej, ikke i Jørgen. Det gør der i Jørgen. Det gør der faktisk også på biblioteket i Kolding. Gør der også det der, hvor I er? Ja. Velkommen. Det er et rigtig godt ord. Min bedstemor, hun sagde, at når man først havde sagt velkommen her, til nogen, så sagde man samtidig, nu forventer jeg, at du opfører dig, som man gør i mit hjem. Altså, at man opfører sig ordentligt, at man ligesom underordner sig de regler, der er her. Det, de har lagt vægt på, det er, at det er let at finde rundt, at der er en klar identitet, at der er diversitet, altså at man ligesom har den der oplevelse af, at her er der plads til alle typer mennesker, der er plads til ro, der er plads til at gemme sig, plads til at tænke sig om, der er tryghed. Og det her elsker jeg. Det her det er den bedste del, synes jeg. Altså sådan det engelske bibliotek, jeg ville ønske, man også kunne sidde og ryge cigaret, og jeg ville lidt ikke ønske, at jeg overhovedet kunne ryge en cigaret. Men det er netop det med, at det ikke skal være hjemligt. Det bør, man bør understrege det der med, at det er et offentligt rum. Så det her er et bibliotek, hvor man kan alt. Man kan søge,
danse, holde workshops eller bare sidde og læse. Et bibliotek, som kan give borgerne den her følelse af, at herfra min verden går. Så hvis jeg skal sige, hvad det er, biblioteket skal fremadrettet, så er det at være med til at revitalisere det urbane. Biblioteket i Jørgen har, som mange andre biblioteker, taget den opgave på sig at blive centrum for det urbane. Centrum for udvikling af det kosmopolitiske menneske. Ved at skabe et offentligt rum, som byder både privatiseringen og individualiseringen modstand. Sociologen Richard Chilitz skrev for mange år siden en bog, som hedder The Laws of Public Man. Og heri der redegør han for, hvordan det moderne samfund udhuler grundlaget for det urbane. Det vil sige for et offentligt rum, hvor borgerne har mulighed for at være sammen og drøfte fælles anliggender. Netop som borgere, i stedet for som private individer. I løbet af det 19. og 20. århundrede, der udvikler vi et menneskesyn med fokus på autenticitet og på det enkelte menneske som samfundets subjekt. Det private, det bliver efterhånden vigtigere end det offentlige liv, og hvis man er i det offentlige rum, så skal man for Guds skyld bære sit privatliv med sig. Man skal være autentisk. Tidligere der var det sådan, at når man trådte ind i det offentlige rum, så var der nogle regler, som man kunne underkaste sig. Der var nogle roller, man så at sige kunne spille, og hvis man formåede at spille de roller, så var man også en del af det offentlige liv. Man var en del af et fællesskab. Hvis I vil se, hvordan at det var, så kan I tage ind på Christiansborg i Folketingssalen. Fordi det er et af de få steder, hvor det stadigvæk er sådan, at man tiltaler hinanden i tredje person, og der er en helt bestemt måde, som man skal tale på, for man overhovedet kan komme til ord. Og det der er fordelen ved det, det er der simpelthen grænse for, hvordan at man kan komme til at sige, at folk er nogle dumme svin, eksempelvis. Hvis det er sådan, at man skal tale i tredje person, og der simpelthen er nogle ting, man ikke kan sige. Altså at man er nødt til at begrænse sig selv. Men det giver også en frihed, fordi det faktisk netop bliver muligt at tale sammen. Og så var det, og Richard Sennett giver en masse eksempler om, hvordan man kunne træde ind på en kaffebar i Paris, og hvis man bare ligesom kendte regelsættet og kunne påtage sig den rolle, man forventede at spille, når man kom ind på en kaffebar, ja, så var man en del af samtalen. Men det, der så sker i løbet af det 19. og 20. århundrede, det er, at det private bliver det afgørende. Og det, man kommer til at tænke på mennesket som et menneske, der først og fremmest skal være autentisk. Og derfor er man nødt til at bære hele sin person med ind i det offentlige liv. Så man ikke ligesom lader noget ligge derhjemme. Og det oplever vi jo så faktisk ikke så galt i den her valgkamp. Men i øvrigt, når vi nu ser på politikerne og deres agerende, jamen, så er det i stigende grad ligegyldigt, hvad det politiske indhold er. Det afgørende, det er, hvem det er, politikerne de er gift med, hvem de bliver skilt fra, hvad deres huse de koster, hvor meget at de har tabt i værdi. Jeg ved ikke, om jeg har set BT i dag. Forsiden. Det vigtige var, at Helle Thorning-Schmidt, hun viste sig ofte med sin mand i går. Det er virkelig noget, der kan få stor betydning for Danmarks fremtid. Det er faktisk, altså i stedet for at være optaget af, om politikere de ved noget om økonomi, så er det faktisk vigtigere, at de er interessante mennesker, altså at deres privatliv på den ene eller anden måde er interessant. Det er ofte ikke en særlig kvalitet at have viden, at være et oplyst menneske. Det er altså et problem for jer, vil jeg sige. De kloge udstilles som smagsdommere, og sådan nogen har vi slet ikke brug for. Nej, lad os forlade os på mavefornemmelserne. På samme måde så er retten til ytringsfrihed ikke længere et spørgsmål om retten til at tale magthaverne midt imod. Nej,
ytringsfrihed er ret til at træde på mindretallet, retten til at ytre sig når som helst om hvad som helst. Og hvad er konsekvensen? Konsekvensen er, at det offentlige rum tømmes for liv. Vi har ikke rigtig længere nogle steder at øve os i at være kosmopolitiske. Det vil sige, det her med at kunne omgås mange forskellige mennesker. Et andet begreb for det kosmopolitiske er i virkeligheden civilisation, som deler etymologiske rødder med ordet civility, altså det at være høflig. Derfor oplever vi også for mig at se et stadig mere afstumpet samfund, hvor det er blevet legitimt at opføre sig, altså faktisk ret uopdraget. Og hvor den politiske samtale, altså samtalen om, hvordan vi vil leve med hinanden, får rigtig dårlige vilkår. Og hvor muligheden for at lære sammen også forringes, fordi vi ikke lærer de kompetencer, der skal til for at lytte til og være sammen med andre mennesker. Vi er blevet et samfund, som er i individets og privathedens vold, hvor vores sexliv og det værste i vores inderste til enhver tid og i alle sammenhæng krænges ud til offentlig beskuelse. Det er den udvikling, som det aktiverende bibliotek i dag byder modstand. Ingen kulturinstitutioner ud over folkeskolen er dygtigere til at fungere som offentlig rum for alle mennesker end netop bibliotekerne. Og hvorfor? Fordi alle mennesker kommer på bibliotekerne. I er jo en kæmpe succes. I er en af de få institutioner, eksempelvis hvor indvandrerne de også kommer. Hver eneste gang, der er nogen, der skal give et eksempel på vellykket integration, så tager man bibliotekerne fra. Bibliotekerne de er demokratiske, og bibliotekerne de er demokratiserende. Og så kunne jeg egentlig stoppe her. Men inden jeg gør det, så skal jeg rejse op, for vi skal råbe hurra for bibliotekerne. Bibliotekerne de skal ligge, leve! Hurra! Så bare sig, det er en fornøjelse at følge bibliotekerne. I gør det smadret godt. I får os til at opføre os som borgere og som medlemmer af en civilisation, frem for bare at være individer og egoister. Eller medlemmer af en stamme. I får hinanden det bedste frem i os. Alt det, der gør det civiliserede liv muligt. Jeg kan mærke, hvordan I er, eller jeg kan se, hvordan I retter ryggen. Det var så det, vi skulle have brugt, da vi skulle lægge mærke til, at FN-flaget med. Hvad kunne I så gøre yderligere for at blive civilisationens og det urbanes forfægter? Det kan ingen svare bedre på end jer. Og derfor håber jeg, at I vil sætte en proces i gang, hvor I ser på, hvordan I kan bidrage til oplysningen i det 21. århundrede. Ikke bare ved fortsat at sørge for, at alle fortsat har fri og lige adgang til viden, men at vi via biblioteket lærer at praktisere som oplyste mennesker. Lærer os at praktisere det, vi ved. I skal byde afstumpetheden og uopdragenheden modstand. Hjælp os med at udvikle et urbant samfund, hvor vi kan omgås hinanden, selvom vi ikke kan lide hinanden. Så en vigtig pointe, at man faktisk skal kunne omgås dem, man ikke kan lide. Else Marie Buchdahl, hun har sådan et fint begreb for det. Når jeg tror, ved I, hvem Else Marie Buchdahl er? Gammel rektor på Kunstakademiets billedskole. Når hun ligesom er sammen med mennesker, hun ikke bryder sig særlig meget om, så siger hun, at eller når vi taler om, hvordan gør man, så siger hun, man behandler det med distanceret venlighed. Og jeg ved lige, hvordan det er.
Og det er noget af det, man skal øve sig i. Fordi vi er nødt til at kunne være sammen, selvom vi ikke kan lide hinanden. I skal hjælpe os med at bruge ytringsfriheden til at samtale, frem for at svine til. Man kan også sige det på den måde, at biblioteket skal være et sted, som vi kan bruge som fristed fra vores selv, altså fra det private. Et sted, hvor man kan få lov til at komme, uden at man behøver at vise sine indre dæmoner frem. Ja, biblioteket skal være et sted, hvor det er tilladt som mænd bare at være borgere. I kan for eksempel være institutionen, som er med til at lave særlige velkomstarrangementer for udlændinge, som flytter til jeres lokalområde og hjælpe med blandt jeres låner at finde mennesker, som vil hjælpe med at introducere vores nye borgere til jeres by eller jeres kommune, herunder til kulturarven. Okay. Du er velkommen. I kunne for mig at se sagtens smelte sammen med de institutioner, vi har, der skal tage imod indvandrerne. På samme måde som man nu snakker om at nedlægge integrationsministeriet, så kunne man også nedlægge sprogskolerne og lægge dem sammen med bibliotekerne. Sådan at biblioteket blev det sted, hvor man gik hen, når man skulle lære noget om, jamen, hvad er dansk kultur, og hvad er det, at der skal til for, at man kan begå sig i det her samfund. Et sted, hvor man lærer dansk, men hvor man for eksempel også havde mulighed for at mødes og snakke sit modersmål. Vi ved, at forudsætningen for at blive dygtig til et andet sprog, det er, at man behersker sit eget modersmål. Der er masser af mennesker, der sender deres børn i moské og lærer dem at læse Koranen, bare for at de skal kunne læse arabisk. Men hvorfor er det ikke på biblioteket, at mennesker med arabisk baggrund har den mulighed for at sende deres børn, så de her kunne lære at tale arabisk, måske også at skrive det, og på samme måde med alle de andre sprog, der er i det her samfund. Biblioteket kunne blive det sted, hvor der var muligheden for at tale dansk, men også at tale alle de andre modersmål. I kunne være dem, der gjorde, at vi virkelig blev tosproget. I kunne være dem, der bidrog til, at det at være tosproget, det blev betragtet som en kæmpe styrke. I dag er det et skældsord at være tosproget. Fantastisk. I kan også være dem, som for eksempel er med til at eller sørge for at arrangere middag med den lokale café, hvor man inviterer mennesker med forskellig kulturel baggrund til at komme, selvfølgelig at spise, men også til at holde små indlæg om, jamen hvad er det, jeg er ekspert i, og hvad er det, der er det særlige ved min kultur, så at man har mulighed for at holde sine kundskaber ved lige, og også opleve den glæde, det er at være med til at få mulighed for at fortælle til andre, hvad er det, at jeg er rundet af. I kan arrangere højskole med de af jeres brugere, som I har fundet ud af, har en særlig viden på et område. Hjælpe dem med, at de kan vise, hvor oplyste de er. Man kan opstille nogle rammer, som bare gør det nemt for mennesker at mødes og snakke. I kan indrette biblioteket, så det her er muligt, og mange af jer har jo allerede gjort det. I skal sørge for at indrette det, så det på alle måder appellerer til at tage hensyn. Vi har brug for at lære, at biblioteket sagtens kan være mit personlige universitet, samtidig med, at man tager hensyn til andre. Det ens personlige bibliotek er nemlig ikke det samme som, eller personlige universitet, er ikke det samme som det er mit private universitet. Ja, det er en kæphest. Det er meget nemmere at føle biblioteket som sit personlige bibliotek, hvis man ikke hele tiden bliver forstyrret af andre. Det personlige bibliotek er et bibliotek, hvor man accepterer og lever højt på at være i et offentligt rum. Hvor man oplever den der enorme frihed, det er at være i et rum, hvor vi holder det private ude. I kan mange ord hjælpe med at gøre private man
til public man. Vi har et stort behov for det. Ikke mindst for at revitalisere det politiske, men også for at gøre livet for den enkelte mere meningsfuldt. Man henter identitet og mening i at være sammen med andre mennesker, ved at lære fra dem. Det rum, hvor det kan foregå i, skal I være med til at skabe. Og endelig så kunne I også som virksomhed se på, hvad I selv kan gøre for at praktisere oplysthed. Jeg tror, de fleste af jer ved, hvad CSR, altså Corporate Social Responsibility, og jeg ved ikke, hvor mange biblioteker, der arbejder med det for nuværende, men man kan sige, at det er jo sådan et alligevel, altså et globalt regelsæt, en slags code of conduct for, hvordan er det, vi skal opføre os, hvis der skal være en klode til dem, der kommer efter os. Hvad er det, at vi kan gøre for, at mennesker, der ikke er 110% effektive, de rent faktisk også kan være en del af vores medarbejderstab? Hvad er det, vi kan gøre for f.eks. at inddrage frivillige førtidspensionister, efterlønner osv. i udviklingen af biblioteket? Der kan man sige, at i USA for eksempel er det jo meget længere, end vi er når, på biblioteksområdet, når det drejer sig om at inddrage frivillige. Et område, som vi kunne arbejde meget mere med. Og jeg vil gerne gøre opmærksom på, at om få dage, så bliver den største CSR-pris i verden uddelt i Sønderborg, hvor Danfoss og en række andre store virksomheder, de er gået sammen om at sætte fokus på corporate social responsibility. Og der er den prisen er delt op i mange forskellige priser. Det er CSR, People Prize, som handler om, at altså, hvor det er en publikum, det er, eller hvad skal jeg sige, det er danskerne, der bestemmer om, hvilken virksomhed med under 100 ansatte har gjort det allerbedst i forhold til corporate social responsibility, og der er en række andre priser, som kan vindes. Jeg synes simpelthen, at I skulle sætte jer for at vinde mindst 4 ud af de her 12 priser om, hvad skal vi sige, 4 år. I kunne jo virkelig være med til at sætte en standard for, hvordan det er, man opfører sig, både over for naturen og over for medmennesket. Så det vil jeg gerne opfordre jer til, og desuden så er der også en masse gode penge i de her priser. Jeg tror, der er mere end en million euro i samlet gevinst. Så det er ikke småtteri. Det er det ikke, når det er Jylland. Så lad mig slutte med at sige, I skal være centrum for urbanitet, for praktiseret oplysning. I skal være, altså hvis man nu skal give et eksempel på, hvad er et offentligt rum, så tænker man biblioteker. I skal være lokale, altså I skal sørge for at være lokalt forankret, samtidig med, at I hele tiden tænker på, at i det her lokalsamfund, der er der mange, mange forskellige kulturer, verden repræsenteret her. I skal arbejde med offentlig-private partnerskaber. Lær fra jer. I har så meget viden, som I har brug for ude i det private erhvervsliv, og det er altså ikke bare et eller andet med nogle IT-færdigheder. Det er faktisk noget om det her med, hvordan lærer man folk at opføre sig, så at samtalen den er mulig. Og selvfølgelig kan I også lære noget fra det private, og så vil jeg opfordre jer til at arbejde med CSR. Biblioteket skal være katalysator for udviklingen af det kosmopolitiske samfund i det 21. århundrede. I skal lære både det private erhvervsliv og den offentlige sektor, hvordan man praktiserer oplysthed. I skal blive så uundværlige, at alle borgere til enhver tid vil stå op for jer, hvis nogen skulle mene, at I kan undværes. Tak.